Kæft, en jøde der er med i bilen nu, mand. Big på camping eller hvad? Fucking hvide gays, mand. Det er en mega-søvn, eller er der en lastbil, som er ved coke processing? Nå, jeg er ligeglad. Har du taget ham? Jamen, det var dog utroligt. Nå, gennem søgelsen. Ej. Fedt. Han løber derned, Kør som en gay. Snak pænt. Har I brug for forstærkning? Nej, tror jeg ikke. Altså, Så det er kan det jeg faktisk bilen, til mand. fods. Du er grim. Vend lige din kasket rigtigt, din bøsse. Godt vand lige. Albino, Har du fået? mand. Jeg har fået ham. 10-4 godt op af. Hvad siger du, Leonardo? Hvis du var i Midtland, så havde vi slagtet dig og solgt dig. Der kan man sælge albinoer. De er sjældne. Der er du heldig. Men ja, ikke glæder til den dag jeg User kommer ud. left your channel. Det bliver ikke så fedt for jer. User joined your channel. Hvad? User left your channel. Politi til medic. Hvorfor holder du Kan jeg stille? få en medic ned til Mauson cocaine processing, fordi vi har en truck, User vi skal left your lukke. Jeg er i channel. gang med at skrive med nogen lige nu. Det bliver ikke lige os, men det kan være nogle af mine andre User left Du your bare kommer channel. til et fucking fængsel, eller hvad? Jo, hvis du kan stoppe med at være irriterende og sekundære. Kommer nu bare til et fængsel, men jeg har sgu ikke hele dagen til at sidde og vente på et eller andet lort. Nej, men du er User hele dagen joined til your at svine channel. til, kan jeg høre. Hvad var det, du skulle? Alright, Aiden. Hvad var det, du skulle? Ja. Der står en hernede med en lastbil, User left som your channel. formodentlig er fuld af coke. Har jeg tilladelse til at lockpick den? Hallo? User disconnected from your channel. Du skal da lave afvend. 10-4. Kør nu. Bliver vi på den måde, så kan vi godt blive her hele dagen. Ikke også? Hvor vent du? Jeg har nogle venner derude. Sæt mig Markus? lige ved min højre, Ja. så jeg kan skrive til dem. Hvad hedder det? Du går lige i førersædet. Hvordan kan du komme ud? Op. Hallo? Hvordan kan du komme ud her? Ja, det vil jeg også gerne vide. Hvordan kan han have en pistol? Ja, det er fordi de nu de kan tjekke mig. Den ser jo lovlig ud, den der. Hvis du hopper ud af bilen igen, så er Lige det din bare moske. farvel og tak for dig for læggesejl. Godt, Markus, tag bilen. Der var den lige ud. Den er lige så ulovlig som din mors skide. Og skyder dig i hovedet, hvis det er. Men du er bare bange, fordi der er en sort, der har en pistol, var. Nej. Fem år hvad, hvis jeg var så racist som dig. User Ja, left prøv det your på. channel. Jeg prøver ikke på noget, jeg bare ikke sigter på mig. User joined your channel. Du er da noob, du er. Kæft i en flok bøsser, altså. Snak pænt. Politi til medic. Klap for knoppen er der. Er der en læge på vej ned til cocaine processing? Ja. 10-4. Jeg kan godt tage din ven med. Det bliver nok lidt svært, Ah, når der okay. kommer noget dem. Der er man ikke mere, var. Hans. Nu er den fucking bil. Det er koldt herude. Og hvor blev pistolen af? Den har jeg fjernet.
fjernet, hvordan hun fjernede den. Hvor er den henne? Den er rødt ind i bilen. Er du tryllekunstner eller hvad? Politi her, sig fra. Nej. User joined Hvor your er den i channel. bilen herfor? Han er fundet ind i bilen. Jeg har lige en, der skal ned og hjælpe, og så kommer jeg Jeg ned og så hjælper den jer. her, Ja, og så hvor gik jeg længe derhen. gik Og den så smed den. Ej, du stod der. Nej. Jeg må lige se om den er inde i bilen. Hvor henne i bilen ligger Og den? konsulent lige der. Hvor henne i bilen ligger den? User fanden left blev han your af? channel. Hvor blev han af? Hvordan kan han Mark, forsvinde? skal vi køre patrulje sammen? Skifter. Negativ. Jeg er sammen med Eden. Kør nu videre. Kør Negativ. Hvad er de fucking klar videre. på ham oppe i Kør oppe i BMW'er? videre. Jeg tror, Negativ. jeg er på skyde. Negativ. Ja, så er jeg klar. Du må ikke køre alene. Kom tilbage til stationen. Ham skal du ikke Derfor se, jeg du står skal om du så vil køre mig. Jeg sagde negativ. svar det bare igen. Så du må heller ikke køre Kæft alene. man, hvor gammel. Nej, men jeg venter på Eden, ikke Jeg er også? vist ikke gammel nok til at være kop. Kæft man. Var han oppe i bilen? En dreng der. Han er om bag den hvide kugle. Og Du må ikke komme til ham. hvordan er det at arbejde med sådan nogle små børn? Belastende. Sometimes. Hvad? Nogle gange kan det godt være tørne. Ja, det tænkte jeg nok. Jeg har fandme taget mit eget liv, hvis det skulle være mig. Og sæt mig nu i en bil, så vi kan køre videre. Negativ. Han var bare Står nok. for et hækkeslag herude. Ja, det må du ikke, det der. Du skal ud af bilen. Du skal